altså, det jeg har oplevet op i Grønland, og det er jo både ondt og skidt, der har jeg det sådan, at altså, mange herhjemme i Danmark, de brokker sig over ingenting faktisk. Det kan være så små ting, at man her i Danmark brokker sig over, hvor tingene bare er værre i Grønland. Hvor folk nærmest ikke brokker sig, fordi at man synes, der skal mere til, for at man sådan tør at kaste sig ud i et brok. Der er sådan, jeg tror, der er sådan en slags berøringsangst. Mit navn er Chris Christoffersen. Jeg er fotograf. Har stiftet tilbage i 09 Royal Press Photo, hvor jeg til dagligt følger den danske kongefamilie. Men ved siden af har jeg jo også min store fascination af Grønland. Og med en grønlandsk mor og en masse besøg i Grønland, har jeg min grønlandske fotoudstillinger, hvor jeg her i dag vil fortælle lidt om det moderne i det fjerne, som jeg har optaget fra december og så frem til juni, og som nu er udstillet her hos Nordatlantisk Hus i Odense. Min udstilling, det er en udstilling, der er med til at fremhæve det moderne i det fjerne. Det moderne i den yderste del af rigsfællesskabet, hvor mange danskere desværre går rundt og tror, at det stadig er et sted, der er fyldt med alkoholikere, med misbrugere, og hvor man nærmest egentlig kun hører den negative ting om Grønland. Jeg vil med mine portrætter af blandt andet unge iværksættere være med til at fortælle resten af omverdenen, at Grønland består altså af noget andet. Og det er langt fra den viden, at mange danskere går rundt med i dag. Altså jeg vil sige, da jeg startede det moderne i det fjerne, det startede faktisk med en middag mellem mig og min fætter oppe i Grønland, hvor vi kom til at tale om den fremgang, der var i det moderne samfund op i Grønland. Jeg tror egentlig ikke, jeg hørte ikke så meget af det, at vi talte om efterfølgende, fordi jeg egentlig bare tænkte, jeg skal i gang med et fotoprojekt om det her emne her. Jeg var ikke i tvivl om, at borgmester Charlotte Ludvigsen op i Samarsok Kommune, altså i Nuuk, skulle være med til at være det første spadestik, eller hvad man kan kalde det. Så hende besøgte jeg på Rådhuset, hvor jeg lavede en række motiver af hende. Charlotte blev valgt ind som borgmester tilbage i 2019, efter at den tidligere borgmester trådte af på baggrund af en dokumentar, der var omkring Østgrønland. Og der sidder hun i dag på sin borgmesterstol. Og noget af det, der jeg synes er lidt sejt med Charlotte Ludvigsen, det er, at hun sidder som borgmester i en kommune, der egentlig er kåret som verdens største kommune. Og det er kommunen, der strækker sig fra Vestgrønland, fra Vestgrønland til Østgrønland. Og verdens største kommune, altså det er lidt syret, synes jeg. Det er meget sjovt. Altså modtagelsen blandt det grønlandske folk, det er, de støtter op om mit fotoprojekt. De kender jo til de negative sider, som mange går rundt med, og de synes også, at det var på tide, at der kom noget nyt frem. Og noget nyt, det er jo så mit nye fotoprojekt, som bliver udstillet for første gang nu, og en udstilling, som jeg både vil have videre rundt i Danmark, rundt på, uddannelsessteder blandt andet, hvor mange unge mennesker går rundt med den opfattelse, som de gør af Grønland. Men også en udstilling, som jeg håber kommer til Grønland. Der har været interesse deroppe, så jeg tænker, at med den interesse, der er fra Grønland selv, så er det en udstilling, der kommer til Grønland på et tidspunkt. Men lige nu, der hænger den altså her. Altså i Grønland, kulturen i Grønland, den er jo selvfølgelig præget på den grønlandske kultur. Det kan vi ikke komme udenom. Og
Hvis man sådan rejser, altså i Nuuk, hvor jeg sådan primært boede der i det halve års tid, der er det jo en fælles kultur, kan man sige. En kultur, hvor både det grønlandske, det danske og også det færøske kommer ind. Men kommer man lidt uden for Nuuk, der kommer vi rundt til de mindre byer og bygder, hvor jeg ved ikke, om man kan sige, hvor der er en mere grønlandsk kultur. Det er meget mere autentisk derude, hvor man også lever mere grønlandsk. Og jeg vil egentlig sige, altså jeg er glad for Nuuk, men hvis jeg skulle til Grønland igen og opleve det rigtige Grønland, så er det ikke lige Nuuk, jeg tager til. Så vil jeg hellere rundt og opleve de andre byer og gerne de mindre bygder deroppe. Nu har jeg været lidt rundt omkring i Grønland, både nord, sådan vest og syd og øst. Og der vil jeg sige, at der kan jeg godt mærke de kontraster, der er på inuit-folket deroppe. I hvert fald, sådan, hvis man tager til Østgrønland, der er det som om, man hopper 50-100 år tilbage i tiden. For det, der består samfundet mere af fanger og af dem, der skal ud og jage. Så der er... Det er lidt vildt. Hvis man skal op og opleve noget sådan lidt rigtig grønlandsk, lidt gammeldags noget, så skal man ud og udforske det meste af Grønland. For at få min udstilling til Grønland, altså først og fremmest, det er ikke gratis at komme til Grønland. Det er dyrt. Hvis jeg skal have min udstilling til Grønland, så kræver det, at jeg får lidt flere sponsorater bag på projektet, udover dem, jeg allerede har haft. Dem er jeg faktisk i gang med at søge. Og det er både virksomheder her i Danmark, men ja, selvfølgelig også større virksomheder i Grønland, der er interesseret i at fremhæve den positive ting af Grønland. Ilulissat, Jakobshavn, som mange kalder byen, der har vi Trine, hun er verdens nordligste zoneterapeut. Så hun sidder deroppe i sin lille klinik, eller hvad man kan kalde det, og ordner fødder. Og sådan masserer og bruger sin zoneterapeut, sin evne der. Hun har uddannet sig her på Fyn, hvilket jeg synes er lidt sjovt. Men er så flyttet tilbage til sin hjemstavn deroppe med hendes mand Ole, som bestyrer i museet deroppe i Ilulissat. De var faktisk kommet her til min fernisering i huset sidste måned, så det synes jeg var lidt sjovt, at der var besøg fra Grønland og fra en af mine modeller deropfra. Så går vi så herned til Ferdinand Ede fra Narsag af. Han laver kartofler i Sydgrønland. Han havde et rigtig godt år sidste år, hvor høsten den simpelthen gav omkring 100 tons kartofler. Kartoflerne, som han dyrker dernede i Sydgrønland, dem sælger han rundt om i de grønlandske supermarkeder. Og de smager egentlig ret godt. Jeg spiste dem deroppe. De var lidt smådyre, men det er grøntsager i Grønland. Det var lidt sjovt, at jeg sådan besøgte ham, fordi at det var sådan, jeg vidste, der både ham her kartoffelavleren nede i Sydgrønland, nede i Narsag. Så da jeg skulle besøge ham, der gik jeg nærmest bare rundt og spurgte, ham der Ferdinand, hvis jeg skal lave et billede af ham, hvor finder jeg ham henne? Jamen, han bor 40 km væk herfra. Så det var, der skulle jeg ned på havnen og finde en lokal, der havde tid og lyst til at sejle mig de 40 km, for at jeg kunne komme ind og sige hej til Ferdinand. Jeg havde ingen aftaler i hus med ham, så jeg kunne lige så godt være sejlet de der 40 km der, og så ikke have mødt ham. Men heldigvis, der var han hjemme på sit foreholdersted. Så det var meget godt, synes jeg. Så der fik jeg sagt hej til Ferdinand, og fik lavet sådan lidt fotos af ham, mens han sad ude i marken. Men altså 100 kilo. Nej, 100 tons, ja. Rigtig mange kartofler. Det er helt vildt. Jeg vil sige her på udstillingen her, der har jeg måske ikke så mange kontraster med i det, at det er det moderne, at jeg vil fremhæve. Tager man hen til min anden udstilling, der hedder Grønlands Ansigt,
Føler man, der kommer man mere ind i de kontraster, som jeg har mødt deroppe i hvert fald. Og ligeledes, når jeg tager ud og holder foredrag med den udstilling, hvor jeg fortæller om de oplevelser, jeg har sådan med fra Østgrønland af, i forhold til dem, jeg har med fra Nuuk af. Der kan man godt, der kan man både sådan høre og tænke sig frem til, at man springer altså lidt rundt i tiden deroppe. Og ja, det synes jeg er meget sjovt. Jeg synes, det er meget sjovt, at man kan tage rundt og opleve sådan de forskellige kulturer deroppe. Jeg vil sige, at det er, at man både har de gamle faste traditioner, og så det nye, som jeg er med til at skabe, men som også de unge grønlændere er med til at skabe. Det er jo klart, der er altid nogen, der sådan er lidt imod, at man prøver på at lave noget nyt ved stedet. Men jeg har det også sådan, at vi lever i 2020, og der bliver man nødt til at have et moderne samfund. Man kan ikke blive ved. Det kan godt være, at der er mange, der mener, at man godt kan leve, som man gjorde for 100 år siden, 200 år siden, hvor vi simpelthen bare skal ud og jage nogle dyr, nogle sæler og valer. Man bliver nødt til at, følge med tiden. Jamen, det moderne grønlandske individ, det er, at der sker en udvikling. Det kommer der til at gøre, uanset hvad, og det er en udvikling, der er meget fremgang i. Og det er jo den unge generation, der skal føre Grønland videre. Men det er så også den generation, der bliver nødt til at være med til at nedkæmpe de fordomme, der kører nu, og som har kørt tidligere. At den generation, at jeg har brugt på mine udstillinger, at det er en flok mønsterbrydere, som de også selv har nævnt, fordi at deres baggrund og hvad jeg har hørt derfra til der, hvor de er i dag, der er der sgu alligevel sket meget. Og hvis vi kan gå i den udvikling fra generationen før til den nymoderne generation, der er i dag, og så have den i den retning, så tror jeg, at det vil resultere i noget rigtig godt noget deroppe. Altså, det er klart, der er fordomme om Grønland. Jeg selv hører det. Jeg er dansk-grønlandsk, og har fra barnsben altid sådan, fået sådan en dum kommentar med på vejen, som jeg egentlig godt... Jeg skulle blive lidt træt af det, vil jeg sige. Og det er måske også... Det har været med til at motivere mig til at kaste mig ud i sådan et projekt her, for at vende den negative side om til det positive. Jeg vil sige, at man oplever det derop, som folk siger herhjemme, men det er ikke værre, end hvis man tager til København. Altså der er mange, man oplever meget mere sådan druk og alt muligt her i Danmark ude i det fri, end man gør op i Grønland. Med det der sker nu, der kommer de tættere på at kunne forsyne sig selv på flere måder og muligheder som nu. Og når man ser på alt det, der sådan er kommet til i dag, i forhold til bare for 10 eller 20 år siden, der er det en kultur, der er det bare et sted, der er i fremgang. Og med flere unge iværksættere, der kommer der jo nye ting til, må man sige. Og jeg føler lidt, at en udstilling som den her, Det Moderne i det Fjerne, kan være med til at få unge mennesker til at følge deres drømme, til at kaste sig ud i det, de gerne vil. Fordi når jeg har dækket de her personer her, som har kastet sig ud i noget og har fuldført det, jamen så kan andre også gøre det.
Så har vi så et billede her, et motiv her, med saltsyderen Nabat og Petrusen, der startede op ved, at han så en video på YouTube tilbage i 17. Og så han syntes, det var meget interessant, så han kastede sig simpelthen ud i at lave havsalt hjemme i køkkenet. Og efter nogle vellykkede forsøg, der startede han simpelthen produktionen op, Satsuma Sea Salt, nede i nogle containere ved forbrændingen, hvor varmen, han bruger til at producere sit salt med, det kommer fra overskudsvarmen fra forbrændingen af. Og der hjalp jeg jo til. Det er jo min fætter, så jeg synes, det var en meget spændende proces der med saltet. Og jamen, bare det at stå dernede og hjælpe til at sådan, kende hele vejen, fra man sådan er med ude at samle havvand op, til at man så står med et glas salt derfra, det var amazing, og det smager virkelig godt, det salt der. Her har vi den transseksuelle Nuka Carmen Bisgaard, som jeg fik til at posere nede ved strandbredden op i Nuuk. Og hun spurgte simpelthen, Chris, hvis jeg går ud i vandet, kan vi så få nogle gode billeder af det også? Hvilket jeg sagde, ja, hvis det gør ikke noget, det vandet er jo pivkoldt her altså. Men nej, havfruen, som det nærmest ligner, hoppede saksus med i vandet og poserede lidt der. Ikke mere end et minut tid, for det var skis med koldt, vil jeg sige. Nuka Carmen Bisgaard havde et godt år her i 2020, hvor hun fik kvindeligt CPR-nummer. Så nu er Nuka Carmen Bisgaard en kvinde. Altså, min baggrund som fotograf starter tilbage i 95, vil jeg sige, hvor prins Joachim blev gift for første gang med Alexandra, hvor jeg sad og så derhjemme. Jeg tror både, det var der, at jeg blev royalist, men hvor jeg også lagde mærke til den der presseloge, eller ja, den ja, pressen, der var til brylluppet, der stod tæt på og bare skød en masse billeder. Det var jeg ret fascineret af. Interessen som royalist steg både menneskene, både kongefamilien, men også den der vilde historie, der nærmest ligger bag kongehuset i dag, hvor man kan gå tilbage til 950, men også hvor der er alle de dramaer, der har været sket i kongefamilien der med, ja, med de tidligere konger og dronninger. Altså. Jeg synes, det har været med til at gøre mig til stor royalist, synes jeg. Da jeg flyttede til København i 2006, der investerede jeg simpelthen i et godt kamera. Og så begyndte jeg at følge min drømme med, at sådan skulle ud og fotografere kongefamilien. Og det var sådan lidt, der var mange, der tænkte, hvem fanden er han? Hvor kommer han fra? Hvad skal han lave nu? Og hvorfor skal han komme og overtage vores arbejde? Men der må jeg sige, at det der med, at man får skabt noget op, nu fik jeg skabt mit firma op, Royal Press Photo, som har eksisteret i 11 år nu, faktisk. Det har jeg simpelthen bygget op, og har fået verdens bedste kollegaer, vil jeg sige, inden for medieområdet. Det er også et fag, jeg sådan, ikke sådan bliver træt af, også når jeg er royalist, ikke? Så er det jo så er det bare sjovt at kunne sådan tjene penge på sin interesse ved at tage rundt og skyde nogle fine motiver og så sælge rundt omkring. Så det er meget sjovt. Jeg må sige, før jeg købte mit første kamera, altså nu havde jeg kørt analog tidligere. Det var bare autofokus, bum bum bum. Der lærte jeg nok. Nu er jeg jo autodidakt, så jeg har ingen uddannelse bag mig inden for det fotografiske. Men da jeg fik købt mit første rigtige kamera, det der virkelig vejer til at skyde nogle gode billeder en masse i sekundet, der begyndte jeg at lære teknikken bag kameraet også. At jeg ikke kan se, hvorfor man skal tage en 4-årig lang uddannelse for at lære sådan noget. Der er der mange, der sådan har sagt, jamen skal du ikke uddanne dig fotograf og bla bla bla, men altså i dag, jeg tjener penge på mine billeder og sælger til de udenlandske medier, så jeg kan ikke se, hvorfor at jeg skulle til at spille 4 år af mit liv på at skulle uddanne mig som fotograf, når
når der er gang i biksen. Jeg vil sige, at hvis man gerne vil kaste sig ud i det at være fotograf, i at tage nogle billeder, ja, punkt 1, køb dig et kamera. der er også, man kan også tage gode billeder med sine telefoner i dag. Men hvis man vil ud og lege eller være fotograf, så synes jeg, så bliver man nødt til at investere i noget godt udstyr. Og man skal også have en god skærm, man kan redigere sine motiver, sine billeder på. Så det er jo ikke noget, der er gratis at kaste sig ud i et fag som fotograf. Altså man skal sgu satse på, at man skal regne med, at der ryger nogle lapper der. Ja. Jeg må sige, at når jeg følger kongefamilien, så er det en del af mit arbejde, hvor altså det er jo en rutine, må jeg sige. Jeg får stadig et sus i maven, når jeg sådan skal ud og lave billeder af kongefamilien. Det er klart. Men den forskel, der er på mit arbejde som fotograf i København og kongefamilien, til det med udstillingerne, det er, at det er simpelthen, at når jeg er ude og fotograferer kongefamilien, så er det et arbejde for mig. Når jeg sådan er ude og fotograferer til mine grønlandske udstillinger, så er det et eventyr. Et eventyr, der ikke sådan lige slutter foreløbig, for jeg ved, at det er et eventyr, at der fortsætter, og som jeg kan arbejde videre på. Under mit besøg til Ilulissat, der boede jeg på Hotel Hvide Falk, hvor Lassie Billmann her var køkkenchef på hotellet. Og der var jeg en tur i køkkenet for at lave nogle billeder af ham, hvor han her står med en stor hellefløden. Jeg ved ikke, hvor meget den var, men det var altså, de var i kæmpe store størrelse deroppe, vil jeg sige. Jeg levede nærmest af den fisk, jeg ved ikke, hvor mange dage i løbet af ugerne deroppe. Den var virkelig god. Altså, det er en god fisk, som jeg synes, at alle skal prøve en gang i livet. Ved siden af, der har vi Nina Juhl Larsen, også fra Ilulissat af, der tidligere på, nej, ikke tidligere på året, det var sidste år, hvor hun åbnede sin bogbiks, hvor en bogcafé, hvor man kan komme og købe sig en tår kaffe, mens man går rundt og kigger på de bøger, der er til salg. Og hun har altid været en læsehest, sagde hun, så det var altså, hvor fotograf har været min drøm, der har Ninas drøm simpelthen været at åbne sin egen bogbutik, hvilket nu er lykkedes hende. Når jeg har været ude og lave billeder til det moderne i det fjerne, der er det vigtigt, at der kommer lidt kreativitet frem i det. Jeg skal ikke bare lave et portræt af et menneske, der står op af en grå væg. Så når jeg har været rundt og lave motiverne til den her udstilling, så er det jo klart, at når jeg har en salgsyder med, jamen, så skal vi stå nede i hans produktion. Har vi parret med, der laver salat, jamen, så skal vi ned i deres gartneri, hvor de står blandt salaterne. Og verdens nordligste zoneterapeut, der var det jo klart, at der skulle være et par fødder med på billedet. Så jeg vil sige, at det, der er med til at gøre udstillingen kreativ, det er simpelthen, at jeg fanger personerne i deres arbejde. Jeg vil sige, at fra første gang, fra jeg løb rundt med mit analogkamera, hvor jeg bare trykkede klik, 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 til i dag,
der skulle ske meget. Ja, jeg fatter nærmest ikke, jeg kan nærmest ikke se, hvad der er på de billeder, jeg tog der for 20 år siden. Fordi at så var der meget luft her, der var meget luft der. Og ja, altså, men det er jo klart, når man starter ud med noget, der bliver man bedre og bedre. I dag ved jeg, hvad det er, at jeg går efter, når jeg er ude og fotografere. Og det er klart, fra det analoge, hvor man bare havde en masse rullefilm i lommen, til i dag, hvor alt er digitalt, ikke? Der er det bare blevet meget nemmere, vil jeg sige, både beskæringsmæssigt, redigering og hvad der skal til. Når jeg arbejder, så må jeg sige, at min faste følgesvend, det er mit Canon. Jeg samarbejder ikke rigtigt. Dem, jeg samarbejder med, når jeg er ude i marken, det er mine billedbyråer. Jeg har et billedbyrå i Holland og et i Tyskland, som står for salget af alle mine billeder. Så det skal jeg ikke tænke på. Jeg skal kun tænke på at skyde nogle fine motiver, redigere dem og så sende dem ud. Og så det sjoveste af det hele, det er, når der skal udsendes fakturaer den ene gang om måneden. Så der er... Ja. Det, jeg vil opnå med at være fotograf, blandt andet med mine udstillinger, det er at først og fremmest få mit navn lidt ud, hvilket altid hjælper ud i fremtiden, vil jeg sige. Men jeg vil også gerne, jeg har også et mål med at præsentere noget, at folk egentlig ikke vidste fandtes, hvilket jeg så gør med min grønlandske fotoudstilling her. For ja, hvem ved, at der er salat i Grønland? Hvem ved, at man laver kartofler i Grønland? Hvem ved, ikke? Det er, jeg har nogle budskaber her, jeg gerne vil ud med, som jeg føler, at jeg er godt i gang med nu. Går man med drømmen om at være fotograf eller kaste sig ud i det, og egentlig ikke tør at tage det første skridt ud i den verden, der vil jeg egentlig kun sige, gør det, altså. Din mor kommer ikke at gøre det for dig, altså. Men det er sgu lidt svært i starten, men har jeg kunne opbygge det, at jeg har i dag, så vil jeg egentlig også sige, at de fleste andre kan gøre det. Så svært er det altså ikke. Jeg må lige tage et billede af lyset og kameraet en gang. Jeg laver også lige sådan.